der det gør til du og jeg. Hvorfor hører du sådan helt... Er du fransen? Nej, jeg slår. Spiller mig ned, du kan få mit skyer til at forsvinde. Slut røv alle sammen og slut. Men lige, jeg skal lige lave advarsel. Advarsel. Lav alt det derhjemme eller i skolen. Prøv alt det her derhjemme. Det er altså virkelig farligt. Ja. Kør for helvede! De bliver grounded forever. Og de har tabt træen. Ej, skal vi ikke lige have det til den? Jeg er fedt. Det er det der. Det er det der, vi siger. Aldrig prøv det her hjemme.